Så Toge, nu er vi klar til at starte. Tror du, den kan? Og nu er det at skifte hele benzinpumpen, fordi det er nu fuldstændig i stykker. Men nu bliver det sgu spændende, du. Ready, Freddy. Det virker. Lige hvor den kan, hva'? Det lyder fandme godt, dog. Den lyd, den her har ventet på længe nu. Det ved jeg, du har. Alting fungerer bare. Sådan skal der være. Og starter i første hug. Og den ryger ikke engang. Sjovt nok. Jeg tænker på, hvordan der stod en der med på hovedet med olie ned i alle cylinderne. Perfekt. 1000 omdrejninger. Perfekt. Gid du var her, Toge. Gid du var.